den modsatte side af søen herovre. Hvad? Herovre ved mig. Kom Jesper. Bare kom herned. Helt over Jesper, kom. Helt over, kom. Derovre i hullet. Prøv at komme her. Ja. I det hul der midt i derovre. Prøv at følge min kugle. Ja, fedt. Men lige der, der har jeg set 2-3 stykker. I det hul der. Der var tynden den er. Kan du huske, hvor tynden står? Men det er herovre. Ja, nej, det er lige over for dig. Mener du over det hul der? Ja. Jeg ved ikke, om de bakkede eller hvad de gjorde. Jeg ved ikke, om jeg fik ramme på, men det kan godt være. Ramt! Hold kæft, den sad godt, den der. Lige i skallen. Er du okay? Blå. Lam! Thomas.